Velkommen til Public Service, som er kanalen, hvor jeg giver jer noget viden fuldstændig gratis. I dag vil jeg punktere fordommen om ADHD, autisme og sociale relationer. Det vil sige fordommen om, at de fleste mennesker, især med autisme, men også med ADHD, ikke er sociale. Det er ikke korrekt. Personer med ADHD og autisme er ofte meget sociale, men de er dog sociale på en anden måde end den normale neurotypiske måde at være social på. Et eksempel. Den normale måde at sidde og være social på er typisk, man sidder og snakker om løst og fast. Man sidder måske og drikker en kop kaffe, spiser noget, drikker en øl. Snakken går om lidt hvad som helst, og der er ikke rigtig noget struktur på det. Og det er rigtig ubehageligt for rigtig mange neurodivergente personer. Det kan være dels, fordi man ikke rigtig ved, hvad der forventes af en. Hvad skal der tales om? Hvis tur er det at tale, hvad snakker I overhovedet om? Hvis der er et emne, der ikke er særlig interessant for en person med f.eks. ADHD, så kan man opleve, at man faktisk fuldstændig zoomer ud. Det oplever jeg personligt tit. Hvis der er noget, der bliver talt om i en gruppe, som ikke interesserer mig, men så mister jeg simpelthen tråden. Jeg ved til sidst ikke, hvad folk taler om. Den måde, som mange personer med ADHD og autisme er sociale på, det er dels, at man samles om noget, som giver mening at tale om. Altså samtalen har ofte et slags formål. Enten fordi man prøver at løse et problem sammen, eller at man taler om noget, som man har en fælles interesse om. Det føler vi giver mening for os. Det skaber også en ramme omkring samtalen. En anden måde, vi typisk er sociale på, det er, at vi foretrækker mindre grupper eller bare par. Det er meget nemmere at holde styr på et menneske, fordi vi mærker så meget. Vi mærker stemninger, vi registrerer ansigtsudtryk og intonation og alt det her. Så vi bruger rigtig meget mental energi på at høre på et andet menneske. Derfor er samtaler i grupper rigtig drænende. Jeg kommer tilbage til det her emne i en anden public service, men for nu husk simpelthen det, at det passer ikke, at personer med ADHD og autisme ikke er sociale. De er bare sociale på en lidt anden måde. Tak for nu. Hej hej.